Hej, jeg har lige en lille video af, hvordan jeg gør dem ren og smører dem. Der er lidt hår på. Jeg tager sådan en børste her, jeg har, men du kan også bruge en tandbørste. Skyder dem lige fra hinanden. Pas på, at den ikke falder ud der. Bare kun lige derop til. Og så kan man lige få de værste hår ud af den der. Så tager jeg lige og giver en dråbe der. En midt på og en herover. Giver en dråbe midt på. Og så lige trækker nogen ud over her. Så skub den lige så forsigtigt tilbage. Lige kører den frem og tilbage nogle gange. Så er den klar til næste gang. Har vi en, der sidder på klipperen, mens du klipper. Så kan du give lige en dråbe olie hernede på siden. Og lige en enkelt dråbe, og det er så i den anden side. Og så kan du lige give sådan en dråbe der, en dråbe der og en dråbe der. Så er den også smurt. Og det er så mens du klipper det her, for lige at køle den lidt ned.